så var her benspændsopgaver til Tønder fra Guldborgsund. I skal udbrede jeres budskab på torvet i Tønder, for eksempel på en torvedag. Det skal være uden brug af PC og anden IT. Nummer 2. I skal overbevise en skoleelev eller studerende i, at Euro Plus for eksempel er fremragende. I må højst bruge 5 minutter. Og punkt 3. I må ikke bruge ordet netbaser. Ja, vi skulle udbrede vores projekt til en torvedag her i Tønder og ramme en stor målgruppe. Men det er i hvert fald ikke på sådan en vinterferie onsdag, der sker noget som helst her. Vi vender frygteligt tilbage, og vi har faktisk planlagt, at vi skulle bruge go-karts i vores PR for at fremme vores netbaser. Benspænd 2. I skal overbevise en skoleelev eller studerende i, at for eksempel Euro Plus er fremragende. I må højst bruge 5 minutter. Det vil vi bestemt også gøre til efteråret, når vi nu selv er klædt rigtig godt på til at formidle alle de her fantastiske netbaser, vi har i vores bibliotek. Benspænd 3. I må ikke bruge ordet netbaser. Det er jo valgt, fordi det står på vores hjemmeside. Men vi skal have ny hjemmesideportal hen over sommeren, så hvis der dukker et bedre ord op, så er vi i hvert fald opmærksomme. Men pt. vil vi gerne have det til at passe med vores hjemmeside.